Hej. I dag der er vi taget til Dalvillaby, fordi vi skal ind og se på de her gutter fra Dalvillaby e-sport. Vi har tidligere været herude, hvor det var Mathias, som var vært på programmet, hvor vi så en masse drenge og papirer, der var til LAN-party herude. Og der spurgte de faktisk også, om ikke vi havde lyst til at komme ud og så se nogle af deres træninger, om vi kunne tænke os at filme det. Og det har vi sagt ja til, og i dag der skal vi simpelthen ind og se på nogle gutter, der skal spille CSGO, og hvordan de træner. Og vi har fået lov til at interviewe deres træner, der hedder Magnus, så jeg synes bare, vi skal kigge ned til dem. Vi skal ned ad trappen lige der, så let's go. Magnus, så er vi kommet til e-sport herude i Dalvillaby, og du er jo CSGO-træner. Ja. Prøv lige at forklare mig lidt, hvad skal der egentlig til for at blive det herude? Jamen altså, det er jo ganske rigtigt, at jeg er CS-træner for 10 eller 12 drenge herude i alderen 10-14 år. Så mødes vi en gang om ugen herude og spiller CS i halvanden time. Og jeg har jo selv spillet CS fra barns ben, lige siden jeg kan huske sådan set. Tilbage fra dengang, det hed 1,5. Ja, så jeg har jo fuldt spillet gennem hele vejen og været meget dedikeret omkring det spil, kan man sige. Det ligger tæt på mit hjerte. Ja. Hvorfor gider du egentlig bruge din fritid på at træne de her drenge her? Jamen, jeg kan godt lide ansvaret i det og sørge for, at de her unge mennesker, de har et godt fællesskab. Og så har jeg jo også den ekspertise, jeg har igennem, selv at have spillet så meget, som jeg nu har. Jamen, velkommen til, drenge, til dagens træning, og vi har en ny spiller med i dag. Han har Astralis trøje på. God stil. Det er jo lige relevant. De har lige vundet deres kamp, så de ikke bliver slået af majoren. Det er jo virkelig vigtigt. Men vi plejer, Markus, lige at mødes herinde ved tavlen, når vi starter. Og så har jeg lige lidt teori, vi gennemgår. Det tager typisk 10 minutter kvarter. Snakker vi lidt om nogle forskellige emner, som jeg vælger. Og så bruger vi tit de her maps, som vi har. I dag skal vi snakke en pokkers masse om utility på Nuke. Og så går vi ind, og så viser jeg noget af det her utility på storskærmen inde ved siden af. Og så hopper vi ind på serveren, hvor alle får lov at prøve det. Og jeg kommer rundt og hjælper jer, indtil jeg mener, I er gode nok til det. Så yes. Det vi skal snakke om i dag, det er... så har vi selvfølgelig TV Fritid med i dag, hvis I ikke har lagt mærke til det. Så han går lige og filmer lidt. Det vi skal snakke om i dag, det er D-Nuke, som jo egentlig er vores bedste map. Og vi spillede faktisk for 3 uger siden spillede vi turneringskamp mod Jørgen og spillede Nuke, og vi havde glemt mange af de ting, som vi egentlig gerne skulle kunne og som vi har trænet. Så vi skal lige repetere en lille smule utility i dag. Vi skal repetere smoke wallen ud i yard, som gør, at vi som terrorister kan have fri adgang til secret, uden at blive set af CT'erne. Og så skal vi repetere pistolrunden. Og pistolrunden, hvad nu det er for Nuke? Hvem kan vi tage med det? Jonathan. Vi skal kaste smokes og molotov ind i de der vinduer deroppe. Ja, sender. 2 flashbangs ind mod. Lige præcis. En molotov, default, 2 flashbangs til at følge op, og så 4 mand ind gennem hot. Alle ind gennem hot. Det er pistolrunden. Og så skal vi lære, skal vi udbygge jeres vent dive lidt, jeres allesammens yndlingsstrategi. Har vi faktisk fundet et execute til, hvordan vi kan gøre det her effektivt, så vi får blandt andet får målet main af, hvor der altid, stort set altid spiller en CT, får flashet ham af, får smidt 2 flashbangs, som flasher hele A-site, så dem, der spiller floor eller CT-vent, ikke kan duelleres. Så skal vi have sprunget døren også, og vi skal have countersmukket deres molotov, som de tit lægger ved foran døren. Og vi skal have målet hot. Alle de her ting, bare for at komme ned og vente. Så det prøver vi lige at sætte sammen. Når vi nu laver det her vent dive, hvordan skal vi så gøre? Vi har 5 spillere, hvor mange skal ned og vente? Hvad skal de andre gøre? Har I nogen bud på det? Jonathan? Alle sammen ned og vente. Alle sammen ned og vente.
Der er en, der skal kaste utility, som står T-roof. Så det er max 4, der kan løbe ned og vente med ham. Og så vil jeg nok anbefale, at der er en, der holder lobby. Ja. Så det er sådan, vi kommer til at gøre det. Tre mand ind gennem Squeaky. Ned og vente. En, der bliver i lobby til at holde pushes og få noget info. Og så er der selvfølgelig en, som lige har kastet utility op fra T-roof. Bomben. Nu har vi placering af 5 spillere. Hvor synes I, bomben den skal være? Alexander? Den skal være B bag silo. Du vil lægge den bag silo? Nej, den anden silo. Nå, altså du vil have den med ned, dem der laver vent dig. Ja. God idé. De tre, der laver vent dig, de har bomben med. Og så planter man selvfølgelig bare A på B. Og det er bedst at plante bag silo, det er jeg enig i. For I har ikke rammekontrol, så... Optimalt set, så planter vi den til sporen, det er du ret i. Ja, ja, vi kan bare plante den hernede, altså. Ja, forsvare til sporen. Godt, men det er rigtigt. Lad os plante den ned silo. Så det var egentlig det, vi lige skal lære. Så vi har en hulens masse 4 smokes, vi skal lære. 3 molotovs, 3 flashbangs og en nade, der skal slutte af på. Så mange af dem kan I jo heldigvis i forvejen. Så men jeg vil lige vise det hele på skærmen nede siden af. Så hop ind i sofaen. Det er sjovt at lære fra mig. Det har jeg altid godt kunne lide. Og give noget tilbage også, synes jeg. Ja. Nu skal vi snart til i gang med træningen her lidt. Hvordan foregår sådan en træning egentlig? Jamen almindeligvis så starter vi op ved tavlen, som vi har her til højre for mig. Og så har vi kvarter 20 minutters tavleundervisning. Og så går vi ind og repeterer noget inde på. Vi har en stor skærm herinde ved siden af, der så viser noget på. For eksempel utility, granater, vi skal kaste. Og så går vi i gang med den praktiske del af træningen, hvor spillerne så har vi en server, hvor de logger ind på. Og så øver de typisk de granater, vi har trænet, eller de taktikker, vi har snakket om. Og så er der fri leje, kan man sige, til sidst, hvor vi så spiller kamp, som man vil sige. Er der så også sådan reelle turneringer og sådan noget, som I træner op til? Ja, det er der faktisk, og har været indtil den her sæson, hvor DGI faktisk arrangerer noget. DGI's Nordjyske Liga. Men desværre så i år, så var der ikke nok tilmeldte hold. Der var kun 3 tilmeldte hold. Og det har så gjort, at turneringens sæson i den her omgang er blevet aflyst. Og så har vi selv sat noget op sammen med Jørgen, hvor vi har nogle træningskampe med dem i stedet for. Ja. Er der knald på til det? Så? Ja, der er tryk på. Man mødes 5 hold eller sådan noget, og så spiller man ellers Counter-Strike fra kl. 10 om lørdagen. Vi mødes en lørdag formiddag, der spiller fra kl. 10 og så ind til kl. 3 om eftermiddagen. Så der er knald på, og der bliver kørt sodavand og madpakker ind, pizza nogle gange. Ja. Hvordan er det så altså, i forhold til, det er jo sådan lidt atypisk det her med, at man går til computerspil, ikke? Altså, ja. Det er der nok mange i spil i den ældre generation, der synes, det er jo bare noget, man gør derhjemme. Altså, hvad giver det de her drenge, at de kan komme herned og spille det, frem for at være derhjemme? Jamen det giver jo et fællesskab på en anden måde, hvor man ligesom får trukket ud af drengeværelset hjemme. Får lavet et fællesskab, og der er en masse social aktivitet i det. Og der kommer også en masse læring og samarbejde ind i det, og de her drenge de får et sammenhold på en anden måde. Og man spiller ikke nødvendigvis kun sammen med ens venner fra skolen eller fra fritiden. Så det bliver lidt mere system i det, og man kan lære noget, hvis man har lyst til det. Vi er gode til spillet, for eksempel. Kan man godt komme herned, hvis man er sådan nærmest nybegynder? Eller? Ja, dem har vi. Det er en bredde klub, det her. Okay. Og det er den turnering, vi deltager i også. Så der er plads til alle her, og det er meget vigtigt for mig, at der er det plads til alle. Så vi har meget forskellige niveauer på spillerne her. Ja, det kan være, det er sådan, at der ligefrem er flere hold? Eller? Ja, det har vi haft. De første sæsoner af at det giver i Nordjysk Liga, der havde vi to hold tilmeldt, en i første division og en i anden division. Så ja, helt sikkert. Og der kunne vi lidt bedre niveau en del. Det var toren. Træerne den kaster vi heroverfra. Der skal man ind i hjørnet her ved de her betonklodser. Og så skal vi lege en top med den her ventilationsskakt op med den der møtryk der, eller det der felt på siloen. Det vil sige, det er sådan et sted oppe i skyerne her omkring. Og det er også et jump throw. Den skulle gerne ligge der. Jeg har gjort det rigtigt. Eps. Og der kan godt være gaps, fordi det her område, det her område i smoke, som de skal dække, det er så stort. Der kan godt være gaps. Der er måske et lille gap her nu. Og alle smokes, de har lagt ens. Så det skal I lige være opmærksom på. At nogle gange så er der gaps, så skal man måske hoppe over eller flashe sig igennem. Og etteren, den kaster vi. Etteren, den kaster vi her. Der sigter vi over den her. Der sigter vi på den øverste del, og så slipper vi. Cirka når vi kommer ud fra den der betonklods der, så ligger vi etteren. Så kan vi få lov at krydse over til rød, uden at blive set. Eps. Så jeg kan lige prøve at sætte det hele sammen, så jeg kan se, hvordan det er. Hvor svandt det er. Eps. Så døde jeg.
Jamen for fanden. Okay, vi genstarter lige. Jeps. Så det er sådan her. Her lægger vi toeren. Lægger vi treeren. Og så etteren. Så skulle vi gerne kunne leve hele vejen over, uden at blive set af CT'eren. Ja, der er lige et lille gap til, så der kan man hoppe, eller man kan bare lige smide en flash ind. Og det er forskelligt, hvordan vi vil bruge den her smukål. Nogle gange vil vi lægge den, og så vil vi ikke gøre noget som helst. Så vil vi alle sammen gå af. Nogle gange vil vi lægge den, og så vil vi alle sammen gå rampe. Nogle gange vil vi lægge den, og så vil vi bare stå og vente. Andre gange vil vi hele holdet snige bag smukålen. Nogle gange er det bare en enkelt eller to, der sniger sig bag den. Nogle gange er der en, der laver larm bag den. Vi kan, altså, hele pointen er, at CT'eren ikke aner, hvad vi gør om bag den her smukål. Vi nejer en masse info. Så den her smukål, den kommer til at kaste rimelig tit, i forhold til, hvor tit vi egentlig bruger den til at gå ned secret. Til at starte med er det meget godt at komme med til den. Altså vi går ned secret, så CT'eren de respekterer det. Og de ikke ved, at vi faker den. Så næste gang vi laver den, så regner de med. Så kan det være, at de roterer ned på B for eksempel, og så executer vi A i stedet for. Så det var smukålen. Så vil jeg lige vise pistolrunden. Jeg skal lige have en mål. Og jeg viser den lige ned fra spawn her. Det er bedre. Så her, når I løber af spawn, så skal I huske at skyde ruderne herop. Sådan der. Men jeg skal også skyde dem derop. Men det kunne jeg ikke nå. Så vi har fire mænd, der står og venter ude for en hot nu. Jeg skal nok lige vise, hvor I skal stå hen bagefter. Og så slider I op med midten af den her ventilationsskakt. Og så kigger I på den her. Det her gelænder her. Og så i midten af gelænderet. Inden for det felt her, så er den midterste af de lodrette streger her, midt på gelænderet. Tager en Molotov og jump throw af, og så gør I det samme med to flashbangs. Og når jeg kaster den sidste flashbang, så siger I bang, og så løber alle de fire, der står hernede. Så der kommer til at ligge en Molotov her default, og flashbangsen de springer herop. Så de flasher alle, flasher dem, der står heaven, flasher dem, der står nede på default, de flasher dem, der står set til vent. Og de flasher også hot, hvis de kigger i den retning. Så det er sådan set executen. Der er en, der kaster de tre stykker utility der, og resten de står her i det her område i lobbyen og er klar til at køre. Der er selvfølgelig en, der skal holde rampepushet, så det er en position til at holde det. Du kan også stå i shoulder picken. Og der er en, der skal holde squeaky pushet, det kan man selvfølgelig høre. Og så er der nogen, der skal holde hot pushet. Og når der så bliver sagt bang, det er typisk Sander, der kaster det her utility. Det plejer det at være. Sidste gang, når det bliver sagt bang, så løber man ind. Og så er man klar til at fight. Man ved, at der ikke kan stå en her, så han er måske pushet herud, eller også er han løbet herud, og så møder han jer så. Og så er han helt kridhvid af flashbangsene. Så ind og tage sightet, og så plan til main, når vi laver vores execute her. Så det er pistolrunden. Den har jeg også set før. Yes. Og så er der det nye execute, som er til at lave et vent dive. Og der skal vi bruge en masse nades. Vi starter med ham, der skal kaste utility op fra T-Roof. Og han skal lægge en Molotov og to flashbangs. Og heldigvis er line-upet det samme for alle de tre nades. Men det er lidt svært, det line-up her. Fordi man også skal gøre det i løb på vej ud af spawnen. Et vent rush, det sker jo på timing, så man gør det så hurtigt, man overhovedet kan. Så derfor skal det her utility også ligge der så hurtigt som overhovedet muligt. Første line-up, det er Molotov'en til hot. Og line-upet, det er, I kan se, der er sådan en streg her. En lodret streg, og så skal I tælle hen til nummer 2 af de her lodrette streger. Så der går en lodret streg op her, og så skal I gå vandret, og så skal I sigte på ud fra de der møtrikker. Så cirka midt i det blå felt, stort set midt i det blå felt. Og så skal I løbe op på den her kant her, og så skal I jump throw lige inden I kommer til stien. Så det ser sådan her ud. Så molotover I den der side af hot. Og nogle gange så er der et gap herover, men det er fuldstændig lige meget, at der er et gap der, fordi den position, vi gerne vil eliminere, det er den position, der er heroppe, hvor han så står, hvor der står en på hot og holder squeaky pushet, selvfølgelig. For vi vil gerne ned her. Og line-upet, det er det samme til flashbangsen. Det skal I lige øve nogle gange, det her, drenge. Det er svært line-up, det her. Fordi det skal laves så meget på timing. Og line-upet, det er det samme på flashbangs. Så det er det samme her. Og så bakker man bare lige op. Så gør man det 2 gange. Så springer den der. Og så kan vi lige prøve at se. Vi kan lige prøve at se, hvordan det ser ud, når man spiller som CT.
bare lige så jeg har en fornemmelse af, hvad den her flashbang den kan bruges til. Så hvis man står her og spiller floor foran squeaker, så kan man ikke se noget. Og hvis man står her og default, så kan man godt se noget. Og står man op høj, bliver man også hvid. Så man skulle gerne være rimelig fri til at kunne køre A-side. Det næste, vi skal lægge, det var alt deroppe fra T-Roof. Det næste, vi skal lægge, det er en molotov, der lander her. Og en flashbang, der lander her. Og det bliver smidt af dem, der kommer ud her. De tre mand her. Så første mands opgave, det er at springe døren og molo main. Spring døren, molo main. Er I med på det, drenge? Så hvordan springer man døren, så man ikke tager net damage? Det gør man ved at kaste den, så snart man kan se det røde skilt der. Så det kan man lige, når man kommer ud her. Så det skal I kaste på timing. Og så inden naden springer, har I sluppet molotoven. Så det passer med, at døren lige springer. Og så lægger der en molotov der main, som eliminerer ham, der spiller herude. Så kan det være, at han pusher derud for at stadig have en vinkel på os, og derfor kaster vi også en flashbang. Så første spillers opgave er at kaste en nade og en molotov. Og anden spillers opgave er at kaste en smoke. Det viser lige. Nu er jeg spiller nummer 2. Jeg kaster en smoke, der ligger her, og så en flashbang lige bagefter. Og flashen, den skal bare bankes ind på væggen her, så lander den stadig ud i main, så han bliver tvunget til at kigge væk ham, der spiller der. Grunden til, at vi kaster en smoke her, det gør det ikke rigtig nemmere for os selv, for vi kan faktisk ikke se, det kan godt være lidt svært at finde vent. Men det må I lige øve jer i, at finde vent i en smoke. Grunden til, at vi gør det, er fordi jeg ser, at han altid vil lægge en molotov her. Så er vi nødt til at counte deres molotov for at komme ned og vent. Det var det. Det var det, jeg tælte til. Så en T-roof, 3 vent. Nummer 2 er brandmand og flasher. Første mand, nader og molotover. Er I med på det? Dem af jer, der har jeres egen server, 128 tick server, kan lave sådan en. Hop lige ind på den, for ellers bliver vi rigtig mange, der skal kaste det samme utility oven hinanden. Ja, selvfølgelig. Man kan jo se, hvad brækket er. På Steam eller hvad? Ja. Ja, Magnus, så har du lige lavet sådan en briefing nu, eller en, hvad kan man sige, sådan en trænings, en eller anden form for, hvad skal vi kalde det? Hvad kalder du det egentlig selv? Teori, tror jeg bare, jeg kalder det. Ja. Der er jo utrolig meget information. Hvis jeg blev bedt om at skulle forklare det, du lige sagde, jeg ville ikke have nogen chance. Altså, der er jo rigtig meget information. Er du sikker på, at de har forstået det, du lige så sagde? Der er helt sikkert nogen af dem, der har prøvet mange af de her granater før. Heldigvis, kan man sige. Så det hele er ikke nyt. Normalt så plejer vi ikke at have så meget med. Okay. Det er noget, vi har øvet over flere gange. Og så min opgave nu, det er at gå rundt til alle spillerne. Jeg ved godt, hvem der er nogenlunde selvkørende, og hvem der ikke har prøvet det her før, og skal have lidt ekstra hjælp. Så jeg går faktisk rundt til spillerne nu, og så får dem til at kaste de granater, vi har set, og hjælper dem. Hvis vi skal se lidt på det tekniske, eller det teoretiske, eller hvad vi siger, i det, vi så her, er det også nogenlunde det, de andre, de træner deres hold til, tænker du? Jeg har faktisk ikke så meget indblik i, hvordan de andre træner. Hvordan de andre hold træner. Det, vi har haft meget fokus på i år, det er kommunikation. Så det har vi faktisk brugt indtil nu på, og hvordan vi forbedrer vores kommunikation. For elimineret snak, og hvordan kommunikerer vi effektivt. Vi har lavet sådan de små hurtige, hvor vi så har 10 forskellige udsagn, og vi kan give en masse information ved at sige 1 eller 2 ord. Så det er noget af det, vi ellers har arbejdet med. Man kan også se, for eksempel, når Astralis eller de her store hold her, de spiller, så er det jo også meget taktisk, ikke? Altså, er det nogle af de samme ting, de gør, som det, du stod og fortalte her? Ja, altså det er jo taget direkte fra, hvordan de professionelle gør. Altså, okay. de kender jo alle de granater her, men det er samme taktik, som de vil lave den her. Det er et professionelt hold, der har lavet den her før, og så stjæler vi det, kan man sige. Ja, okay. Og prøver at integrere det i vores træning. Er der så også en modtaktik? Ja, helt sikkert. Når modstanderen finder ud af, hvad du gør, så kommer mind games, ikke? Så skal du til at counter det, deres counter osv. Okay. Så det er jo, der er meget... Ja, der er meget taktisk snille og sådan noget. Og vi snakker om fakes, hvor du får modstanderen til at tro, du gør én ting, men i virkeligheden så gør du en anden ting. Og det er en del af de her mindgames i spillet og taktikken i det. Ja. Det er utroligt spændende. Det synes jeg virkelig, det er sejt. Ja, det er godt. Det er jo derfor, det er så interessant for mig også. Der kommer hele tiden nye lag på, og man kan altid gøre det mere avanceret eller mindre avanceret. Nogle gange kan det blive for avanceret, at hvis der er så mange trin til en taktik, så kan det meget let gå galt, ikke også? Det er jo helt vildt at tænke på, at dit professionelle hold jo både har 2-3 trænere til det her, ikke? Men de har også en mental træner, en fysisk træner. Ja, kosttræner, psykologer. Og, de har hele setup. De må klare sig med mig. Så jeg er både psykologer og kostvejleder. Sådan, ej, det er jeg ikke.
tak så meget. Sidder derude og tænker, det her det er lige mig, hvordan skal man så komme herned? Jamen man tager bare fat i formanden Lars eller mig. Vi findes inde på Facebook. Bare søg på Dal Villerby, så er der tre forskellige Facebook-grupper, tror jeg. Vi har sådan en stor fællesgruppe, og så har vi en, der bare hedder CSGO-holdet. Og så står vi som administrator derinde, så kan bare tage fat i os. Og så komme ud og prøve det. Man kan komme med gratis prøvetræning et par gange, og så kan man se, om det er noget for en. Hvis der er plads. Lige nu har vi tre åbne pladser. Så det kan vi godt gøre lidt reklame for. Ja. Koster det egentlig noget at være medlem hernede? Eller? Ja, det gør det. Det koster. Okay. Vi kører de der kvartal ligesom i fodbold. Ja, så det er ligesom konsekvent? Ja, ligesom ja, lige præcis. Ja, ja. Okay. Så to gange om året skal man give et eller andet beløb. Det kan jeg ikke huske, hvad det er. Så er det ellers i gang nu, så spiller de egentlig bare det ene rundt mod det andet nu? Ja, det gør de nemlig, ja. I hvor mange spil spiller de så? Jamen, så spiller de en kamp. Det tror jeg godt, vi kan nå i dag. Det tager cirka en god halv time, tre kvarter. Og så plejer jeg at fordele holdene, så det er nogenlunde retfærdigt. Hvordan er det, hvis man er en dårlig taber eller et eller andet? Findes der sådan nogen her også? Ja, det gør det helt sikkert. Specielt lidt med siden af, tror jeg, i dag. Det kan godt være, at der bliver slået lidt i bordet. Og det kan man så høre. Så vi plejer at være en træner i hver rum for ligesom at kunne lægge en dæmper på det. Nu er jeg selv lidt op i årene, men ja. jeg spiller stadigvæk også spil faktisk. Jeg kan faktisk opleve, når jeg er inde og spille, det er så et andet spil, det er World of Warcraft. Altså, samtidig så er der faktisk nogle mennesker derinde, der opfører sig utroligt dårligt. Ja. Altså online, kalder der navne, og hvis du ikke lige gør tingene præcis nok, så får du at vide, at du er dårlig og sådan noget. Og man kan faktisk godt, selv en ældre mand som mig, kan godt blive en lille smule såret over det. Ja. Men hvordan, er det noget, I har fokus på, det her med, at man skal have et ordentligt sprog? Ja, helt sikkert. Altså, vi fokuserer meget på, at der skal have plads til alle. Og det er jo en af de store, fordele ved rent faktisk at mødes fysisk, at vi har styr på, hvad de egentlig siger til hinanden, og kan gå over og sige, det er ikke okay, det der. Så der er også en del opdragelse i det. Altså, det er jo store drenge, dem her, altså, unge mænd. Men de skal stadig lige have ridet en gang, men det var ikke okay, det der. Og det giver lidt mere tryg atmosfære, kan man sige. At det er andre, man er vant til at ses med. Og man behandler hinanden ordentligt. Så. Men så ude på internettet, som du selv oplever, så er der masser af sådan noget toxicity. Og, ja. Det er jo også, vigtigt at have sådan noget her, ikke? Hvor, altså, det er jo faktisk vigtigt, tænker jeg, at man får noget opdragelse i at være online, ikke? Jo, præcis. Ja, for man sidder jo lidt bag skærmen der. Og det kender vi jo alle sammen. Man kan lige ind på Facebook, man kan lige kommentere et eller andet, og man sidder lidt på sikker afstand, ikke også? Og tænker måske ikke altid over budskabet, det man skriver. Det er ofte noget, man ikke vil sige face to face til folk, ikke også? Så det giver en lidt anden stemning, når vi mødes hende. Ja, men der er jo selvfølgelig, det er jo lige unge mennesker, ligesom alle mulige andre steder. Det kan også ske på en sportsbane, selv den mest ærlig og sød og rar mand, han kan jo godt miste besindelsen. Ja. Så der skal også være lidt tænding på stadigvæk. Ja, og det er der bestemt også, plads til. Så vi kører jo, som regel, så kører vi kampråb og sådan noget, for ligesom at sætte stemningen, inden vi starter turneringskampe. Og det er okay at være, en dårlig, at det var træls med døden, så kører vi det, der hedder næste, så fokuserer vi på næste runde. Ja. Vi prøver ikke at hænge os og tilt for meget, som vi kalder det, når vi bliver sure og
typisk så bliver der meget stille på voice chatten, så er der ikke nogen, der siger noget. Og så går jeg og siger, husk at snakke sammen, og se hvor du dør, og se hvor du skyder, og så videre. Så ja, det oplever vi meget. Har du selv oplevet også det der, jeg taler om, altså det der med, at man... Ja, nu er vi jo begge to nogle voksne mænd, ja. Ikke? Altså det der med, at der kan være den der ting online, ikke? Ja, ja. Har du også oplevet det? Ja, det har jeg, ja. Det har jeg helt sikkert. Og jeg er en af de typer, som spiller med bare automatisk at mute alle fjender, for jeg gider ikke. Ej. Selvom de nogle gange er flinke, så er det ofte, så er de jo bare, er de bare ude på at gøre en sur, eller svine en til. Og det har jeg egentlig ikke. Det har jeg faktisk ikke tid til. Jeg gider ikke være sur. Ja. Men det viser også lidt om, hvor godt et projekt vi egentlig har herude i den lille by, ikke? I faktisk tager noget ansvar omkring det. Ja. Det er meget vigtigt. Og specielt, at vi har spillere altså forskellige niveauer. Altså, der er jo helt sikkert en masse områder, hvor der kan komme konflikter. Og der er niveauforskel. Men her skal der være plads til alle. Godt. Jamen, jeg tror, vi er ved at være der, hvor jeg bare ville sige tusind tak, fordi vi fik lov til at kigge med. Ja. Jamen, tusind tak, Magnus. Ja, velkommen. Det var en fornøjelse at vise frem. Ja.